Sommeren 2015 var min mor, min søster og jeg i Tyrkiet. Og der optog jeg en blog og redigerede den og lagde den ud på YouTube. Men dengang kendte jeg ikke rigtigt til det, der hedder copyright. Så blev jeg desværre nødt til at slette videoen. Men heldigvis har jeg ikke gemt det, jeg har redigeret. Så det vil sige, at jeg kun har videoklippet tilbage, og jeg bliver nødt til at redigere hele videoen om igen. Glæder du dig bare ikke til at se den igen? Jo. Ja. Så jeg håber, du nyder videoen, for her er den. Jeg sidder foran. Nej, jeg har sagt det. Jo, jeg sidder foran. Jeg har sagt det. Jeg sidder foran. Jeg har sagt det. Nej. Lad mig. Din faggot. Må jeg være så gerne sidde foran? Nej. Så sætter jeg mig på dig. You go away. Fordi kan du ikke være gerne sidde foran? Jeg skal også styre musik og alt muligt, Frederik. Nej, fordi det er mig, der er den voksne. Hvad hedder bus på tyrkisk? Bus. Hvad siger du? Bus. Hedder bus på tyrkisk bus? Ja. Er det bus? Hedder bus. Hvad? Hvad er dit forhold til lamaer? Det er ikke så godt. Det er mig, der er den voksne. Hvad er dit forhold til lamaer? Hold du op, jeg skriver lige til Annette, ikke? Er Annette en lama? Ja. Hallyruller. De der. Harry, hvad hedder det der? Shocking Harry. Må du ikke kigge for helvede? Hvor mange grader er det? Åh, 39. Det er mig, der er den voksne. Fuck. Okay. Godt gave. Ja. Og vi har også været hamam i dag. Det er sådan noget tyrkisk bad, hvor man bliver skrubbet af en mand. Det var ikke særlig lækkert, faktisk. I får en roomtour. Pisse fedt. Toilet. Har pisse fedt. Toilet. Bad. Og pisse varmt, mand. Det er jo i baggrunden. Men øj for satan. Er jeg den eneste, som altid spyttede her, når der var lille? Så kunne man sådan høre, når spytplanten sådan ramte. Internet virker på det første gang i 2 dage. Og jeg har selvfølgelig glemt min telefon. Det er mig, der er den voksne. Udsigten, rimelig standard, ikke noget vildt. Og så har de lavet en svane, et blomster på. Det er fandme smukt. Hvad er dit forhold til lamaer? Det er ikke så godt. Gud, prøv lige se. Den hører til os endda. Os endda? Os endda. Må, hvem er os endda? Det er os. En elefant. Hvad fanden kan det lade sig gøre? Can you try to say Jeppe Ølgaard? Ølgaard? Jeppe Ølgaard. Jeppe Ølgaard. How old are you? I'm 16. 16? Ja. Yeah. Det er mig, der er den voksne. Ikke se dum ud. Det er mig, der er den voksne. Skud ud til Enes. HQ har de rigtig mange sko. Og selvfølgelig er alle sammen super meget ægte. Jeg vil lige give en lille rundvisning. Og de her simpelthen også ægte. Også ægte, selvfølgelig. Snøde sko. Sådan også hjemme. Og Balenciaga sko. Super ægte her. Kan vi lige prøve at se, om vi godt kan finde en af de her dyr? Der ligger også en foran dig, Jeppe. Fuck, det er nu lige. Nej, til for satan der. Drøbsensoler. Det er mig, der er den voksne. Stå stille.
Kom nu. Hende. Så er vi lige ankommet til Danmark, og det første vi ser, det er regn. Jeg sidder foran. Du skal også stive musik alt muligt for jer. Det er mig, der er den voksne. Lamaer er dejlige. Åh, hvor det kaldt! Nej, hvor det kaldt, mand! Kom, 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 kom